Og er det dejligt at se så mange? Jamen, det var en anderledes, men positiv oplevelse. Det er jo noget andet, end det jeg er vant til, fordi det er med de her sange, og derfor så bliver strukturen anderledes. Jeg har fortalt noget om mig selv og min opvækst og nogle af de forskellige oplevelser, jeg har haft mine ture ud i verden, Afghanistan og Rusland. Så det har været sådan en tour de chambre gennem Anne-Katrines liv med et drøs af nogle af de sange, som jeg godt kan lide, og nogle musikstykker, som betyder noget ganske særligt for mig. Jeg har det ligesom om det er puslespilsbrikker. Jeg sidder og maler dem og tegner dem. Jeg prøver at finde de her forskellige scener, og så må jeg sidde og bytte rundt på dem, indtil det passer sammen. I ser sådan en lille smule ud, som om hver dag en gang. Altså, jeg forsøger at forklare min proces. Jeg er kommet, fordi vi har en bogklub, hvor vi lige har læst Anne-Katrines sidste nye bog. Det har vi brugt meget tid på at tale om, og så synes vi, det kunne være meget spændende at komme sådan en aften som i aften for at høre lidt mere om bogen, om hende. Mange af os er nogle højskolemennesker, så vi kan godt lide traditionerne omkring at synge, så jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt. Det er et fantastisk rum at stå i, meget, meget dejligt, og det er, man kan også mærke, at publikum kan lide det, de kan lide at være her.